Yes, godmorgen. God søndag. Jeg er på vej op, men jeg har været vågen en gang. Klokken er 6:30 i morgen, så er der sådan noget lidt 6:30. Jeg har været op og fået et glas cola, så er der derfor, jeg tog et glas cola mere. Men jeg fik så sovet 2 timer mere. Så, men så er der altså ikke så lang tid nu. Det er mandag morgen. I morgen mandag. Betaler jeg simpelthen sidste afdrag på de der to kæmpe online lån, jo. Ifølge mine papirer, jeg har fundet frem, jo, så må jeg håbe, at det passer. Jeg fandt de gamle PDF-dokumenter af sidste afdrag på de der to lånbeviser. Det skulle være den 1. maj 2023, det er altså i morgen. Så det har jeg altså ventet flere år på. Det er derfor, jeg har den videoserie. Og der hedder John Venter på bedre tider 1000 dage. 1000 dage, det er så 3 år. Så før det, der havde jeg altså en videoserie, der hedder John Venter på bedre tider 500 dage. Så da de 500 dage var gået, startede med den der 1000 dage her. Så det var så dag 851 i dag. Så jeg altså ventede lang tid på i morgen. Så man bliver ikke fremme i morgen nu, men jeg har jo så pengene. Jeg har pengene til at betale i morgen, jo. Så det er jo gået godt nok på den måde, at det har lykkes. Og på alle de mange år her at betale afdrag hver måned, jo. Så. Men det har så også betydet, at der er masser ting, jeg ikke kunne i mange år. Jeg har ikke kunnet købe noget rigtigt. Jeg har ikke kunnet rejse. Og jeg har hele tiden gået og stresset. Hver måned, jeg er gået og stresset med mine penge og sådan noget. Men det ligger jo på min YouTube-kanal. Så det må jeg altså lade være med at gøre igennem. Altså jeg har simpelthen for lidt penge til at gå ud og låne og sådan noget. Altså jeg er på en lav førtidspension. Så jeg har jo ikke penge til at gå ud og låne 50.000 eller 100.000 og sådan noget. Det kræver måske, at man har måske over 10.000 om måneden til rådighed. Så kan man så godt bruge, hvis man har over 10.000 om måneden til rådighed, så kan man godt bruge 1.000 kroner til noget lån. Så. Men hvad jeg skal gøre, det er i fremtiden, om jeg så skal, hvis jeg nu skulle have en Mercedes til 50.000, skulle jeg så betale 20% udbetaling på 10.000 og låne 40.000. Om jeg skulle gøre sådan noget der, 40.000 over 4 år eller sådan noget, det vil så være 1.200 kroner om måneden eller sådan noget. 1.200 gange 8, 1.200 kroner gange... Nej, sådan en Mercedes til 50.000 hos en forhandler, sådan en gammel Mercedes stationcar til 50.000, og så 20% udbetaling, det er så 10.000. Så 1.200 kroner om måneden gange 48. Ja, det er nok ligner så minus de 40.000 lån, det er nok sådan noget lignende der. 17.000 i renter og omkost, 17-18.000. Så det vil være noget lignende sådan noget der. Så men der er så også noget andet noget. Der er noget, men det kunne så godt, så skal det så være højst værd for eksempel en bil til 40.000. En bil til 40.000. Nej, det er jo meget realistisk. Man får altså ikke meget brugt bil for 50.000 og heller ikke bestemmer sædes og sådan noget. Så det er jo så meget realistisk, altså. At en bil til omkring 50.000 kroner brugt, og så lægger jeg 10.000 kroner selv i udbetaling. 20% af låner og 40.000 kroner. Og det er så cirka sådan 1.200 kroner om måneden i 4 år, jo. Så om jeg skulle gøre sådan noget der, men for anden, det er jo også noget andet, og for anden, så får jeg altså noget for mine penge end Daniel. Hvis jeg gør det, så det, hvis jeg skal have noget lån igen, så er det sådan noget lignende, jeg skal have. Også til campingvognen eller sådan noget, hvis jeg købte en brugt campingvogn til 50.000 eller sådan noget. Og ligger 20%, så giver der altså noget mening at betale 1.000 kroner om måneden, hvis det er en lille campingvogn. Så der er altså ikke nogen dårlige idéer, at jeg havde sådan en fastlægger plads på, så jeg lige var i Danmark, kunne godt, hvis jeg havde en billig etværelses til lejlighed i Danmark, kunne godt have en campingvogn stående i udlandet. I Spanien eller sådan noget. På en campingvogn, jeg godt kunne lide ørken, så jeg godt kunne tænke mig at komme til Sahara engang. Så det er en meget god idé at komme til sydlige Spanien.
hvis jeg kunne komme til det sydlige Spanien der og stille en campingvogn på en campingplads til under 100 euro om måneden, jo. Så om du ikke skal ligge på alt det der. Der må jo ligge nogle campingpladser i Sydeuropa. Altså det kræver også bare lige, at jeg skal have kørekort og bil og sådan noget. Nå, det er dernede, der er bilfærge 176-177. Der er en bilfærge til Marokko hernede, hvis man tør det og køre over der. Hernede, der er altså bilfærge til Marokko. Til Tanger her fra Algeciras. Det er så de kanariske øer. Det er det der. Der ligger noget ørken her. Man kan også sejle mellem de øer der. Det der Kreta, det er vist spansk. Man kan også komme over der. Jeg tror ikke, der er ikke nogen campingplads her. Kreta, det er sådan en spansk koloni. Så man kan også godt prøve at komme over der. Ej, Spanien har to kolonier. Det er så Silpotar, engelsk område her. Silpotar her, Algeciras. Man kunne se, man kan få noget... en campingplads her på sydspidsen et eller andet sted. Algeciras. Okay, det er så Silpotar ligger på den anden side. Men i Algeciras, så er området hernede. Om der var noget campingplads. Man kunne få en campingplads hernede, så... Så kunne man jo tage til Tanger, hvis man tør det. Hvis man tør det og køre over med sin bil. Der. Så, altså, jeg tror, Marokko er nok sådan det mest sikkert. Marokko er nok sådan rimelig sikkert. Og i stedet for at køre ned gennem Marokko med Rignes og det der ned til sydlige til Dakhla og sådan. Så måske jeg skulle så bare prøve at spare nogle penge op. Det er jo sådan, at du sparer 2.000. Det kan jeg ikke gøre nu. Altså, jeg skal jo spare penge op alligevel. Jeg skal have 20.000 til min månedsregning og mad og sådan noget. Inden jeg begynder at rejse afsted og sådan noget. Jeg skal altså lige have et penge til en måned. Hvis nu min førtidspension ikke kommer en gang, så skal jeg jo lige have penge til en måneds afdrag. Så det er så, at morgen betaler så de sidste to afdrag, faktisk også betaler sidste afdrag på min mobiltelefon. Min gamle mobiltelefon betaler jeg muligvis også sidste afdrag på. 150 kroner om måneden, så det er faktisk næsten 3.200 kroner, så 3.100 kroner. Men halvdelen af de 3.000 skal altså gå til min shopkredit. Altså, jeg får ikke nogen ekstra penge med, og min shopkredit skal betales på min lønkonto. Så siger jeg, hjælp, har vi så kun 1.500 kroner, så plus 150 kroner min mobiltelefon. Men det er så også hurtigt, det er 16, det er hurtigt 1.700 kroner. For jeg har 1.700 kroner ekstra om måneden. Det er altså mange penge. Fordi det er sådan nogle, så mange penge har jeg kun de der 4 måneder om året, hvor jeg ikke har elregning og bredbånd. For selv tilfældigvis er min elregning kun lidt over 100 kroner. I morgen til min kvartalindregning. Sidste kvartalindregning var 600 kroner. Fordi jeg simpelthen betalte for meget. Jeg betalte jo 2500 kroner eller så. Så jeg tror, de her regulerende. Så nu har jeg bare sat min kvartalindregning. Og jeg sætter altså 1000 kroner i kvartalet. Så jeg har en lille smule ekstra. Men jeg har været mange gange afsted. I Lidl og Netto. Jeg er også afsted i går og handle hinanden 100 kroner. Så det skal jeg så stoppe med. Fordi jeg har bunker af mad og sådan noget. Jeg har masser af ris og mad og sådan. Jeg skal også så tilbage til min diæt. Jeg må tilbage til mit diæt fra i dag, ikke? Hvor jeg bare spiser en lille smule. Så må jeg gå og småsulte resten over det. Så må jeg prøve at slippe det. Jeg kunne mærke, da jeg kom ned omkring de der 95. Jeg var nede omkring de der 95. Så begyndte jeg at få det lidt godt, så jeg tror bare, at jeg skal ned under 5, omkring de 90 kilo, lidt under 90, så vil jeg begynde at få det sådan okay igen med min vægt og sådan. Så det er sådan set det er bare 10 kilo, jeg skal tabe mig med til 90 kilo. Så må jeg få ordnet det og så.
Men hvad jeg så skal gøre, og jeg tror, jeg skal så undgå, og det er så nok bedre, at jeg køber, hvis jeg nu rigtig gerne vil have en gammel Mercedes, så er nok bedre, at jeg køber noget, bare kontant til 30.000 og sådan. Så nu har jeg kigget på de der biler, jeg ved jo, at en gammel Mercedes kører jeg så meget kort på, de kører måske kun 10 km på literen. Og grøn ejerafgift er meget høj, jo. Så man kan altså få mere benzinøkonomiske biler end en gammel Mercedes stationcar, der kører 10 km på literen til 11 km på literen. Altså det kan godt være, at de står til at køre 12 km literen, men det gør det nok ikke i praktisk. Når man kører sådan noget blandet kørsel og har bagage på, så kører den altså nok ikke det der maksimum, der står. Så man kan nok regne med nærmest køre 10 km på literen og så. Nå, man kan få de der Fiat, tror det hedder Fiat Punto Twin Air. Fiat Punto Twin Air. 65 eller 100 og sådan noget. Det er sådan noget med 0,9 liter. De kører så 25 km på literen. Og der er også de der diesel Citroën C1, tror jeg. Citroën et eller andet diesel C1. Nu har jeg skrevet papir. Jeg har ikke... Jeg skal ikke hive alle de der papirer frem, ja. Jeg holder mine der bilpapirer. Nej, jeg har lavet nogle bilpapirer til bilen til den fattige folk på førtidspensionister og så. Hvor de nu ligger hen. Så. Jeg kan aldrig finde min papir. Det er det, der er irriterende der. Jeg får nu de henne. Så det er irriterende. De papirer, jeg lavede med min bil, jo. Lidt af så tæsken er i vejen også, og sådan noget lidt dernede, så. Nå, det ligger så dernede. Nå, det er en Citroën C3. Nå, det var en Citroën C3 diesel, som kører 33 km per liter, som koster 50.000. Renault Clio. Og en Renault Megane. Nå, der er også en Renault Clio, men det koster altså også 72.000, sådan en der. Men der er den der Citroën C3. Citroën C3, som kører rigtig langt på literen i diesel. Som koster næsten ikke noget i grøn afgift. 320 kroner, men det er nok halvår. Så man kan faktisk trække 1100 kilo. Sådan. Men det var ikke noget video om det her. Nej, Citroën C3. Citroën C3 i diesel, som står nærmest og kører 33 nok bedre i dag, hvis jeg skulle køre langt. Jo, en bil, der måske kører over 20 km liter. Men en Citroën C3, altså, det er jo altså ikke nogen Mercedes, jo. Hvis der er en Mercedes, man godt vil have sådan noget. Man skal også bare bruge, altså hvis jeg skulle have noget finansiering, lån, sådan noget bil, det er nok bedre at gøre det med sådan en Citroën C3. Noget, der kører langt på literen, sådan noget. Der skal også være noget, noget stationcar, så jeg kan sove bag i også. Yes, men lad os stoppe videoen inden kvarter. Det er så i morgen. I morgen så betaler så de to afdrag. Og så må jeg lave en video igen, den her serie her. Så, men jeg må så udgangspunkt er, at jeg gør ikke det her igen. Fordi så det mening, at man skal lære noget af sin fejl. Og der var en fejl at låne så mange penge, jo, så jeg skal ikke gøre det igen. Om det så til en campingvogn eller bil og sådan noget. Så må du prøve at lade være med at gøre det, så må jeg så spare 50.000 kroner op. Hvis jeg gerne vil have en brugt Mercedes til 50.000, så må jeg så spare 3.000 kroner op om måneden i halvanden år eller sådan noget.